Han er der. Jeg tror, det er en gammel. Ja, det er det. Den er højt næsten. Det kan godt se en af æblerne. Så er de sådan identitet. Altså det er Så fordi nu er det helt den sagde noget nu. Det er også. Han prøver at fortælle. Ja, vi skal have det. Den taler. Nej, nej, æble. Tag det. Nå. Du er den. Der skal have det stykke æble. Njam, njam. Han kan jo ikke spise det alligevel. Den spiser kun væk. Der er ingen af dem, der spiser det. Prøv at Hov, lukke det. så nu tager vi den. Kæft, en stor dyr. Hvorfor den har så stor mave? Og så nu kommer den tæt på mig. Det er sådan en snupse. Hvorfor den ligger nu? Hvorfor den har så lille hale? Ja, det er det. En lille hale. En lille hale. Det er lidt mærkeligt. Ja, en lille hale. Der hvor det laver bælge der. Det kommer en anden, og så siger hej der. Bang. Ja, nu skal jeg jo lige se. Er det ikke dem der? Det tror jeg.